Hej og velkommen til den her video. Prøv at se vores mænd. Det er det her, okay. Der er en der. Inde i bilen. Der er en, der spiller mig, jo. Der er en, der spiller mig. Så den spiller mig, som jeg vil. Og det her, det er GTA Online, er det ikke? Vi spiller jo sammen, så det her er GTA Online. What? Skal være helt stille, eller skal politiet finde os? Fuck. Hey, du ved godt, man kan se GTA sådan der, hvor man kigger sådan her, ikke? Hallo, du kender godt i GTA, hvor vi starter kører sådan her, ikke? Der, hvor man kan se, hvor hurtigt man kan køre. Kom. Det er jo dig, der kører. Jeg hopper sgu ud i bilen. Det er sådan et monsterspil, sådan noget gyserspil, okay? Ligesom det der Ori-spil, jo. Det er det der Ori-spil, okay? Fuck! Den der, så går jeg op igen. Hvad så? Kom, hop! Ja. Jeg tager drømmen ud. Jeg kan ikke skyde, jeg kan kun slå. Drøm ud. Og jeg skynder os ud til vores bil. Og følge efter mig, jeg vil sige min bil. En Audi R8 T2. Han ikke bare hurtigt med spoiler og det hele. Du må ikke køre rigtig hurtigt, du ellers så falder jeg. Jeg kan også hold da se, jeg gør. Se, jeg gør sådan her på kig. Sådan her. Prøv at se, jeg gør sådan her. Så jeg tror, vi kører sådan her. Nej, stop nu. Ikke hurtigt, okay? Så falder jeg. Der er sgu da en bombe på bilen! Der skal sgu en bombe på bilen. Nej, det der, det er bilen. Hey, lad os se, hvad er der herinde. Det er vores nye hjem. Ja. Du skal banke på. Og så skal du sige, hvad kode er. Hvad er kode? Hvad er kodeordet? 220.
2-2-2-0. 2-2-2-0. Vores koder er 5-3-5-3. 5-3-5-3. Vi siger. Ej. 5-3-5-3. Kom, lad os spise noget mad. Kom, lad os smadre vinduet. Nej, vi smadrer vinduet. Tør du at smadre vinduet der? Det er plastik, så du kan ikke smadre det. Hvad? Plastik, så du kan ikke smadre det. Du kender godt, man kan se sådan her i GTA, ikke? Det er sådan, jeg kigger. Hvor lang tid er det på det? Det kan du se her. Ja, den vejer 5 minutter så. Kom, lad os skynde Vi os. kan faktisk gøre sådan, så den vejer en time. Skal vi det? Måske 25 minutter. Okay, så er den også langt, den her. Liv. I. Hallo, du kan høre noget på her. Kom, vi ser den her. Vi kan ikke komme fri. Der er nogen derinde. Der er nogle børn derinde. Jeg må lige se. Fuck. Der. Hvad fanden? Når du kører den her sådan fuck, der er sgu da et spøgelse. Hey, kan du høre den her lyd? Ej, prøv lige at høre. Kom, lad os gå ind på et sted. Når der er shit, når der er shit, så er der når der er vi siger ikke? Så er der et spøgelse tæt på os, okay? Nu skal vi ind og se stripper. Hallo, du skal lige være stripperen. Nej, så. Fuck, det skulle ikke. Hey, prøv at se, jeg smadrer det her med. Kom! Slutningen er, hvor vi tager til fange, okay? 3, 1! Fuck! Fuck! Det var den video for i dag. Vi ses. Nej, det skal ikke sige noget.